Vi er i dag taget til Aakirkeby for at besøge tidligere bestyrer af Landbrugsmuseet Melstedgård, Bent Nielsen. Velkommen til Banke Banke på. Goddag, Andreas. Goddag, Bent. Velkommen her. Tak fordi vi må komme. Jamen, Bent, tak fordi vi må komme. Hvem er du? Hvor kommer du fra? Jamen, jeg er født på landet, på Tingsted. Bakkerne, som man sagde i gamle dage, hvor man skrev meget mere, når man skulle på vej tygge der. Ja. Og det har jo så klaret mig opblomstring om i skolegang derfra. Vi gik jo skolevejen der. Ja. Og det er så det, man kalder en stråtægte skolen, jo ikke? Ja. Og da jeg så blev 14 år, så flyttede jeg på landet, for jeg skulle ud til hest. Ja. Og var der, så det gjorde jeg så et stykke tid, og til jeg var 21, så fandt jeg ud af, at jeg fik skole, eller fik ikke en anden gård. Det ville være en del det hele, det havde jeg ikke rigtig lyst til. Så tog jeg fat til at grønne for, ja. I 18 år. Og efter at jeg havde tjort grønser i 18 år, så var jeg ligesom underlag for den forretning, der var videre smuldret, fordi jeg i supermarkedet kom. Og så blev det, jeg havde sagt til Knud Munk Tubo, at hvis jeg kunne få ham til det arbejde, så sagde han, jamen det kan du komme til mig. Så blev jeg ølmængen i Rønne ude i Lunden, ja. I 6 år. Og når jeg så havde fået taget de 6 år der, så skulle de jo købt mens det går. Og den skulle jo så laves om til Landbrugsmuseet. Og så ringede så og så af, om jeg havde lyst til, at vi havde lyst til at komme derned. Og vi var nede og tjekkede på, og jeg sagde, at det er vi og først er vi væk, og vi skal sgu ikke derned, men det kom vi altså. Og det var jo en hyggelig tid at være dernede. Særdeles, når man er opfødt med det forskellige der, så man vidste, hvordan det skulle. Der måtte jo ikke være plastikbøtter og sådan noget. Det skulle være en gammel gryde til vand til hønsen og sådan i den dur. For ellers så plastede det ikke ind i billedet. Jo. I var selv med til at bygge det op, ja. Altså fra starten? Ja, fra starten, ja. Var der mange frivillige? Ja, nej, du var der ansat de her job til, altså i du. Nej, det skal man ikke sige. Nej. Ja, det er altså de var forskellige ordninger. Ja. Ja. Fordi de var jo ansat, og der var nogen imel, som var håndværkere. Der var både tømrer og murer og dernede, så, som var midt i at dele op. Og tage mange overfor, der kommer til at tage ud med strå. Ja. Så. Men I har mange forskellige døde. Vi sad og snakkede før, der var jo, som sagde, der var nogle af de gamle, der kom. Jamen, de havde håndelaget for det. Ja, det er jo nemlig det. Ja. Altså, det er jo, når man får unge mennesker, som ikke har været vant til at kalke, eller lave noget sådan, så og man fik en gammel husmand, som kunne kalke gårdlængeren på en formede, så de andre skulle være flere der på kalken. Ikke? Og de stænkte på gårdspladsen, det var ikke så godt jo. Nej. Det. Men hvordan fik I altså remedierne, altså hvad hedder det, tingene til udstilling og sådan noget, er det som Bornholmerne har kommet med? Ja. Museumet fik. Ja. Sådan der de fik det. Nu. Jeg tænker man har haft noget liggende i forvejen, ja, og så er ja, der kommet til efterhånden, ja, som ja. Folk har synes. Og museumet havde jo en del i her samlet. Ja. Så de det er på den måde, at de forskellige, og mange af de gamle plover har og sådan noget, det havde museerne jo samlet sammen, og de kom så dernede jo. Ja. Og den gamle traktor, ja. De kom over dernede. Den gamle forsøn på jernhjulet. Og I var jo levende museum, fordi der var jo dyr. Ja. Altså. Dengang så havde vi jo et museum, hvor der var heste i stallen, der var tyre i stallen og grise. Og vi tyrede jo som et landbrug, så der blev faktisk gang om morgenen, og så blev der strået nyt sand på gangen, så der skulle være tårt.
til, altså så rent og pænt ud. Fordi folk, der kom der, de kom jo i sko, så der kunne ikke være kummer, jeg der lå, og de troede ikke. Det passede ikke ind i billedet. Nej. Og så lavede vi jo efter årstiden med om foråret og sol og om høst og mig græste hestene med slåmaskinen. Og når det er høst, så meget vi med selvbinger. Og så havde vi jo en gammel tærskværk, som vi strækkede ud af en forår. Satte en traktor for det, og så tærskede vi med det. Så vi hele tiden lavede noget, som der var noget at sige på. Og roven en tærskede vi og kørte til Årstald og Mølle til brøverov. Så der var liv i hele tiden. Ja. Og det med, at der kom en spænghest på gårdspladsen, da kom folk jo færende, så de skulle lige se, hvad det var for noget, ikke? Ja. Så, og dengang var jeg så, ja, jeg havde på unge pible, Tanja Karlsøj og Ejol Larsen der, de var jo meget glade for heste. De kom jo og hjalp til. Ja. Man både stridte af heste og mugge af heste, for det ville de meget gerne. De måtte godt rige, men de gik gerne af dem også mugge af heste i stedet for. Ja. Så de var jo der lige så snart, at der skulle bruges en spængheste, så kunne de lave dem klar. Og børnene fra byen, de kom der også? De kom også deroppe, ja. Men ikke så meget, fordi jeg synes, at det var ikke så godt med dem for holdøvelsen, når vi havde gæster. Nej. Så vi havde blandt andet en pyl, som kom der, og hun gik jo og slog hestene og gjorde ved, så hængede mig til sende hjem. Nå, for sådan. Det gik ikke. Nej. Jeg kunne komme folk og sige det. Det ville ikke sige det der. Nej. Så det kunne vi ikke bruge dem til. Men I boede lige op af Melsegård selv. Ja, vi boede der, hvor der har været lavet til krog. Ja. Melsegård går 1. Ja. Og dengang var det en mening af, at man skulle bo der. Det forlangte vi dengang, vi blev ansat dernede. Siden har der ikke, altså det der var lavet krog. Og så var der ikke en anden sat hjemme, ja. Nej. Men jeg synes, det var praktisk, at vi boede dernede, så man kunne have set dyrene om aftenen. Ja. Ligesom var der. Og ligesom når det var helligt, eller der var lukket dernede, så skulle der også det passe dyrene, jo. Ja. Så, men altså, de får svært ved i der at få nogen, som er født. Som man sagde, boende født og kvejet opdraget. Det får man ikke nærmest i dag, for det er der bare ingen, der kan jo. Nej. Så det er desværre gået løbet ud i søren. Ja. Ja, fordi man kan sige, at det, altså, du var fra en tid, hvor man kunne huske det stadigvæk. Ja, jeg er jo oplært med jo, ikke? Ja, og de nye, der kommer til, jamen, ja. Jamen, de skal jo faktisk lære at, ja. At være museums. Ja. Og de skal jo lære at passe dyrene og sådan noget. Og det er jo svært at lære sådan, som man er født med. Men Bandi, var I 16 år? Ja. Var I der bestyrerpar dernede? Ja. Der, Ebbe? Ja. Ja. Og, jamen, men jeg havde jo sagt, at når jeg havde til år 2000, så kunne jeg gå på efterløn. Ja. Og når jeg havde begyndt der, når jeg var 14 år, så skulle jeg jo holde, når jeg var trods. Når tiden var der, ja. Ja. Så derfor så stoppede vi i foråret 2000. Og det har jo betydet, at vi fik en masse frihed sådan og gå og passe sig selv der jo bare efter. Ja. Vi havde da I var nede på gården dernede, der var I delt op, altså så Ebba tog sig af? Af støvelset. Ja. Og jeg tager mig ud af gården og længerne. Ja. Og dyrene jo. Var det var næsten også sådan, man kan sige, man... Hvor, det var jo også, man havde det i gamle dage, ikke? Altså, ja. Damerne gik ind og ordnede ja. De huslige. Og... Ja, netop. Så det er... Hvor mange har der været på sådan en gård? Jamen, det har jo været... Til at passe hjælpe fruene. Ja. Og så har der været 2 kaler jo, og en formester. Ja. Det var jo bunden, han gik jo med. Sådan en festelum, og han skulle ikke lave noget, jo. Nej, men det gjorde du?
Ja, ja, det blev jo altså det blev jo en blandet form der, fordi jeg var ansat til det her arbejde, ikke? Ja, ja. Så... Og jeg mener, du gik stadigvæk forrest og fik også mudet ud i stallene, og ja, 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 ja. Du var ikke den fine mand med... Nej, det... Men bare det, alt det, man snakkede med dernede jo, ikke? Ja. Der kom og spurgte om det forskellige her. Og hvis man er god, man kunne svare på, så var man glad jo. Ja. At de ikke kom og spurgte om noget, som man ikke kunne svare på. Ja. Så... I havde en sådan, der var nogle traditioner med, altså når der skulle høstes, så skulle der høstes, og det var jo ude på, det var ude på markerne. Det var ude på marken, ja. Med de gamle maskiner. Ja. Men der var det jo et stort tilløbsstøt, der kom jo mange udefra ja. For at hjælpe til, ikke? Ja, og fik lov at prøve jo. Ja. Det havde de jo ikke, når jeg jo aldrig prøvet det meget, mens jeg så det. Nej. De skulle jo have lov til at læse den binge ned med stro. Ja. Så der kom faktisk mange folk der. Ja. Når vi havde høstet dernede. Skal jeg lige høre, en sags, det er en læ? En læ, ja. Ja, ja, ja. Og hvad hedder det? Der er noget med størrelse. Det er ikke alle, der bare tager. Du tager bare ikke en tilfældig læ. Nej, den skal passe jo ikke. Og den skal bommen, der sidder på, den skal kunne vælte sådan lige ned. Hvis du hænger hatten der på bommen, ja. Så skal den kunne, så skal der være lige vægtig. Okay. Så... Og der har I har jo høstet der, og så er der også foregået ting inde på gården samtidig, så det har jo været nogle af de store dage dernede, ikke? Ja, det er altså, jo der, det. Der er kommet mange folk, der kommer folk fra hele øen, ja. Plus turister selvfølgelig. Det største dagen var jo slaget, når vi havde slaget gris. Okay. Og hvor der er lavet blodpølse og lungepølse og ja. Lærpesteg og alt. Da kom der mange folk. Ja, og levnedsmiddelkontrollen kom også. Ja, ja. Det synes de ikke. Hvad er det om? Nej. Så det havde vi lige problemer med. Ja. Indtil de fandt ud af, at vi slet ikke havde begrammet os, men her der, det ville de ikke. Nej. Men det har de jo fundet ud af nu. Ja, det kan godt lade sig gøre. Ja. Ja. Det. Og jeg tror ikke, folk bliver mere søger i det, om de havde slet ikke begrammet os, men her, eller de slet ikke på den moderne måde nu, med frysekapacitet. Så får de jo det, jeg mener, det har været, det er jo det, men man gjorde jo den, man kogte maden, ja. Stegte maden, kogte maden, det gjorde man ikke i dag. Nej. Så stegte man jo ikke maden igennem, som man gjorde i gamle dage, og kogte eller andet. Og ved at den koger der, så er der ingen bakterier i hjertet. Nej. Så det er slået ihjel. Ja. Og det gjorde vi jo ikke nede på Mestergården, men sådan som på landet før, så gik de ud søndag formiddag og hugte havde nogle hønne og serverede den til middag jo. Ja. Så man sagde, at det var næsten ikke dø jo. Nej. Så... I havde lykkerne deroppe? Ja. Hvor dyren gik jo. Ja. Ja. Men de blev taget ind og ud hver dag? Ja. Fordi det var også en del af... Ja, men det var jo sådan en, ligesom en del, ja. Ja. Og ikke alene folk kunne godt lide, tyrene kom hjem på kortpladsen og drog vand, og hvis den hestene gik ud til olien og drog vand, så... Ja. Så det gør liv jo. Og når jeg nu, som jeg nævnte før, at vi havde de pibene der, så de, når de, vi fik følge der, så lærte de det jo at løtte bin og vaske bin på dem og sådan noget. Ja. Så det var meget stor hjælp, altså. Det er... Hvor mange var der på... Hvor mange besøgende var der? Ja, altså, vi sløbte jo med 38.500 ja, i den sidste sæson. Sidste 99. Ja. Så... Du synes jeg, det var ret fint. Ja. Og vi var meget glade, når vi arrangerede noget. Kan du huske, hvordan det startede? Altså, hvor mange var der fra starten, og hvordan det voksede? Nej, jeg kan ikke huske antallet fra starten, det. Nej. Men vi havde jo heller ikke åbent i Stavhuset. Det var ikke åbent fra start. Okay. Det var kun øvlingerne. Og så kom Stavhuset med... Øvlingerne blev åbnet i 84, og Stavhuset kom med i 85. Ja. Så det kan man jo ikke rigtig regne med, jo. Nej. Det er...
Nej, men det er altså, at folk kan lide, at der siger noget på gården, ja. Og det er levendes, og de kan komme hen og klappe dyrene og røre ved dem. Det kan folk lide. Ja. Blandt andet med, at vi mulkede jo, sådan vi har sådan nogle plastikbækker, som man heller ikke måtte bruge. Og mulkede kogen, og så fik bællene sådan en plastik, nymulkede mælk der. Ja. Det kunne de virkelig lide, altså. Okay, ja. Og det måtte vi nok heller ikke, hvis det var helt efter sundhedsreglerne, men sådan er det. Ja. Der var jo, det var meget sjovt, at du har taget et avisklip her. Eller en avis er det jo faktisk. Fordi da i 90, der går det jo rigtig godt dernede. Ja. Der kommer I faktisk på forsiden af Ystad Allehanda. Ja. Det. Der kommer de fra Sverige, som du siger. Ja. Pressen kom af sig selv. Ja, de kommer sig selv. Og de er jo de letteste her med job, fordi de vil godt have noget med hjem igen. Ja. Så det, og de er meget begejstrede for det der. Altså. Men det må have været sjovt at... Men Mælstegård er jo respekteret landbrugsmuseum i de 16 år, at det tyrede som landbrugsmuseum. Ja. Og det er fordi, de kom jo fra de andre museerne over, både Fyn og Sjælland. Og kom og så, hvordan det fungerede dernede, ikke? Ja. Så derfor, hvis man ikke gjorde noget, altså... Ja, selvfølgelig kan de jo lave et madhus, ja. men folk er da ligeglade, hvordan den maden bliver lavet. Ja. Det har ikke den samme effekt, som hvis det er virkelig noget forbundning over det hele. Ja, man kan sige, det er jo to forskellige, det er to forskellige tidsalder også. Ja, altså, netop. Ja. Sådan som madkulturhuset, er det... Jamen, madkulturhuset er jo efter den nye modellen. Ja. Selvom det er bygget i gammel stil, så er det jo efter den nye modellen. Men det er jo ikke den maden, som man havde på gården i gamle dage, vel? Nej. Så det... Hvad synes du om selve huset? Deres placering og sådan noget? Jeg er lidt skuffet over, at man kan få lov at lægge sådan en madhus lige foran om en fredag gård. Ja. Så hvis man kommer ned fra Kobbeugen, så kan man ikke se gården, jo. Nej. Ja, den tager meget plads. Ja. Ja. Så det synes jeg er det. Fordi når de lærte møllerne oppe på bakken, så kunne de jo have lavet mad ud, så det her pause. Ja. Så han ikke snert gården, jo. Og det er jo, man kan jo sige, det skal ikke køres i gammel tid mere. Blandt andet lamperne udenfor gården. Jamen, man har det jo ikke sådan en lamper udenfor. Nej. Det hører heller ikke til, jo. Nej, når man kommer om aftenen, så tager det faktisk øjnene ned på cykelstien og over til madhuset. Ja. Så det er godt promoveret. Ja. Ja. Så det er ikke noget, der hører til hjemme der. Nej. Men det beviser bare, at de folk, der har med i år, de ved ikke rigtigt. De følger ikke med i den gamle stil. De har interesser andre steder. Ja. Ja, det er jo nemlig det. Det er jo nemlig det. For altså, man kan sige, at skal det køre, som det gjorde dengang, så kræver det jo også, at der måske kommer nogle gamle nogen til, der har interessen, og der næsten bor på stedet, som I gjorde, ikke? Jo, altså, de behøver ikke bo på stedet. Altså, de kunne sagtens have en anden til at gå og passe dyren i den gamle stil. Ja. Eller så kunne man få en del dem op, sådan, så at der var en anden, der havde forstand på det der. Ja. Det hjælper ikke, når man har papir på det der, men hvis man ikke har forstand på at passe dem efter de papir, så kan det ikke bruges til noget, jo. Nej. Og det viser sig, når hestene kom fra Selvbingeren før i tiden, jamen det er noget folk, de har interesse i, jo. Så blev der sagt, at jamen, det kan man ikke blive vedholdt alligevel. Jamen hvad er ikke det, man skulle, hvis man lavede et museum? Ja. Så skulle man vel blive vedholdt alligevel. Ja. Men det... Er det hårdt at se på? Ja, altså, jeg synes, det er lidt det er hårdt, at man har lagt et arbejde i det. Ja. Og mange gange har man arbejdet langt over, uden timer eller noget, bare for det skulle tyre. Ja. Og så er man fået ødelagt på den måde. Ja. Det synes jeg ikke, det er godt. Kommer du dig selv en gang imellem stadig? Nej. Nej.
Jeg har været der en gang, og det var nede her for at sikre hesten, ellers har jeg ikke været der med. Okay. Så det gjorde jeg ikke, fordi jeg kan ikke holde ud på siden. Nej. Det. Da I går i 99, nej 2000. Ja, for 2000. Ja, der stopper I dig der og stopper, Ebba. Ja. Og der er faktisk i 98, er I blevet indstillet til en pris hos Bornholms Tidende til årets Bornholmer. Ja, det var en fra Bornholm, der indstillede os til pris. Ja. Det var vores gamle, eller min gamle madmor, ja, der indstillede os. Og så sagde hun, at der kunne ikke være indstillet mig, undtagen han Ebbe har været med, for hun ville om i det. Ja. Og så blev der jo, så stemte man jo med. Ja. Og jeg så, der var de forskellige, der nævner en kursdel. Jeg var sikker på, at det kunne vi slet ikke vinde. Nej. Ja, vi så forventede, og alle var med og sagde, at det skulle vi. Det var man ulykkelig for, jo. Jeg tror, I fik lige omkring en 550-60 stemmer. Ja. Og nummer to, det var boksetræneren Al Johnson, ja, som var meget fremme på det tidspunkt. Ja. Han fik omkring lige under 300 stemmer. Ja. Så det har været et godt skulderklap. Ja, det har været bestemt. Det har været bestemt. Og så går I på pension? Ja, ja. Vi havde jo købt Lærkeshøj oppe ved højskolen. Ja. Den havde vi købt i 86. Og så har vi gået der på om vinteren og restaureret på den. Og vi er ved om vinteren. Altså, der krydsede man så. Ja. Så gik vi og restaurerede Lærkeshøj. Og så blev vi enige om, at hvis vi skulle have noget glæde af den, så skulle vi se, kommer det op. Og det gjorde vi så i 2000, og vi havde købt ejendommen i 86, men i 4, der fik Ebbe kræft, og kunne ikke være med mere. Nej. Så desværre. Så går hun væk i 2004? Ja. Ja. Og så møder du en ny lidt senere? Ja. Jette, ja. Ja. Og det har så været i 5. Ja, det må være 5 eller 6. Ja. Jeg har helt. Og da jeg sagde, jeg havde ikke godt at gå ind i det her på pejendom, men jeg blev bange for mig selv. Ja. Så fandt hun, at hun var godt flyttet op. Ja. Og så flyttede hun det op. Og det har hun så gjort i. Ja, det var 7, ja. Ja, hun flyttede op, og nu skriver vi jo 21, eller 20, 20, 20. Ja. Så det er det nogle år siden, jo. Ja, og I har, til sammen har I 10, var det 10 børnebørn? Ja. Ja, så tiden kan godt gå med det. Den kan sagtens gå, der er masser af, jeg plejer at lave det spøg, når det ringer, at taxaen er optaget. Ja. Men altså, det er jo, skal jo være med. Ja. En ting, du har brugt meget tid på, det er køreselskabet også, ikke? Ja, ja. Både med køreselskabet og Listans og tyremæsten er jo. Ja. Altså, det har aldrig været min hobby. Ja. Og du er så kom lidt til næste år, så kunne jeg jo få hestene hjem. Før har jeg nogle stående sprønegn, der møder et andet sted. Nu kom de jo hjem der, så jeg kunne passe dem til dagligt, ikke? Og vi lavede jo en ordning på, hvad jeg måtte have så mange heste, jeg ville, men jeg skulle sælge, der kunne kun få fôret de tre, resten skulle jeg sælge fôret. Okay. Og så I ligget og kørt ture, som I med folk, eller hvordan? Ja, og lige stand så har der jo været et tyreselskab, de kom jo på et årlige flugt. Ja. Der var 25 vogne, hold da op, når de kom dernede, ja, og så fyldte det op, jo. Og de spurgte ikke i glas, og så når de kører hjem igen, så har de fået unger vesten, jo, ikke? Ja. Hvad går køreselskabet ud på for os, der ikke kender? Ja, men det er jo for at lære folk at køre med hest, for
folk, der kom før i tiden, de havde jo prøvet at hjemme på ejendommen. Det har de ikke i dag, og der skal de lære hele forbundningen. Ja. Så, men ja, de går af desværre ned imellem, og jo. Der er ikke meget med dem. Nej. Er I engageret inde på travbanen også? Er det... Nej, ikke mere. Ikke mere. Har været det? Ja, har været. Vi var jo engageret til det, jeg skyder jo. Ja. Der er heller ikke noget mere. Nej. Så det... Du har jo lægget og kørt, og så, du sagde, var det godt et år siden, at din sidste hest... Ja, så kunne han ikke mærke det mere. Nej. Så måtte vi aflive ham, og så fik vi toninger hjem på alt til Lasse, men den ene havde været halvt, så den kunne vi ikke bruge. Okay. Så... Men nu må vi se, hvordan det går. Ja. Det er ligesom, hvis man har været med i den, med turen der i skoven, når det så bliver grønt, og det dufter, ja. så kan man ikke undvære jo. Så man gerne afsted igen. Ja, og ligesom de folk, der er med, der er jo nogle ting, altså vi tyrede jo meget køjne i min førtid. Køjne, ja. Ja, men når de, nu laver de der skiløjper med, men den der telt kan bare efter bilen, så kunne vi ikke køre mere, for så trådede vi ud i sporet. Åh ja. Så var der ikke plads til os mere. Nej. Så alle kammer lige solgt, for det er... Der var ikke noget at køre med. Nej. Nu vil jeg bruge et penge. Hvad er det, er det... Vil du gerne fremad begynde at køre igen, fordi at du har holdt det pause nu, ikke? Ja, ja. Ja, altså hvis der er mulighed for at komme og tyre igen, så, meget gerne. Så vil jeg da godt ud og tyre lidt igen. Det er ligesom, altså når man har taget en tur der i almen, så slapper man af. Ja. Og det er jo... Så... Og det er ligesom, hvis man har hestene, eller man låner et par, så slemt at tyre, for så skal man ikke passe dem jo. Nej. Men nu, lige i starten, hvor jeg kan blive flyttet til huset her, der får man jo op om aftenen der, fordi man skulle ud og strunge heste. Ja. Der havde man jo glemt, at de var solgt jo, ikke? Ja. Så det ligger så hårdt i en, der har man gjort hele sit liv jo. Det... Men du, vi havde nede på Mestergård, og vi havde med hestene med mig i græs. Ja. Der mejede vi 10 tyngler med hestene jo. Hold da op. Vi mejede nede ved, der var der glasmønsteriet der. Og vi mejede på Bonemærk. Og vi mejede ved siden af på Mestergård. Så der var noget, når hestene havde været på de 5 tyngler på Bonemærk, så havde de slet ikke lyst til at løbe hjem. Nej. De solgte igen de bedste, de havde lidt, for de skulle ikke op i fart. Så... Det... Men det sjoveste med hensyn til hesten og til vogn, det var, når vi tyrer møg på gammeldags manier jo. Ja. Det... Der var nogle andre dem, der kom derned og skulle læse med. De fik værber i hænderne, når de skulle læse med greve. Ja. Det havde de ikke prøvet før. Nej. Så det... Det er ikke en sjov episode. Nej, ja. Det er... Ja. Jamen, vi må håbe, at du kommer ud og får kørt noget hestevogn. Ja. Ja. Men ellers må jeg lave noget andet. Ja, der er det børnebørn. Ja, det er så. Jamen, Bent, tak fordi du... Det er fint, det er fint. ...giver dig tid til at snakke med os. Jamen, det var hyggeligt, at I kom. Ja. Så tak for det. Det var hyggeligt. Ja. Fik vi... Og vi fik snakket om det her.